Mit navn er Riam, jeg er 33 år, og jeg læser HF enkeltfag i VUC. Og jeg har to børn, Tobias bor 7 og 8 år. Og jeg kan godt lide, og så tænkte mig, at jeg vil gerne være pædagog. Så jeg starter her 9. klasse, og så 10. klasse, og så nu jeg tager HF enkeltfag. Så bagefter jeg vil gerne læse videre et pædagogseminarium. VUC, det betyder for mig, det er en vej for at komme videre. Altså den måde, som for at nå min drøm, det er gennem VUC. Det giver mig mulighed for at, for at være pædagog. Jeg ved godt, at det er som mor, det går langsomt for mig. Men en dag, jeg skal nok være pædagog.